Hej og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lære nogle trampolintricks. Vi har Markus med i dag. Og min lillebror Jeppe. Som I nok har set i en af mine videoer, som hedder Rip Me. Han er død. Men det er nogle tricks, vi laver nu. Sker nu. Markus, som har lavet rigtig mange alle tricksene næsten. Og Malia, som filmede, og som I så til sidst. Ja. Så hvis I gerne vil se mere af det her trampolin med det der to, så skal I huske at like og abonnere.